flest mennesker. Og derfor mener jeg, at vi skal ikke udbrede det. Vi skal ikke gøre det nemmere at få fat i hash, selvom man måske kan komme ud på Christiania og få fat i noget af det. Vi skal gøre det sværere. Vi skal gøre det sværere hele tiden. Og man kan jo sige, hvis cigaretter blev opfundet i morgen, for nu at tænke på sammenligning med hash, og at man har gjort det forbudt, så tror jeg ikke, det vil være tilladt at sælge cigaretter, fordi det er jo også dybt skadeligt. Man skal så bare lige huske på, at hash er efter de oplysninger, der ligger på bordet, 20 gange farligere end cigaretter. Inden vi begynder at diskutere farligheden, så vil jeg godt lige høre, du vil gerne have det legaliseret. Hvordan havde du tænkt dig, at det skulle foregå? Jeg har sendt i december sidste år et forslag til alle 179 politikere. Og det var der Københavns Kommune hele tiden at snakke om, de vil have de her coffee shops, så jeg prøvede at give dem en model til, hvordan man skulle gøre det, så man ikke efterligner Amsterdam-modellen. Ikke? Og der har jeg sagt, at i Danmark, der burde folk have lov til at dyrke noget cannabis til eget forbrug. Hvis man gerne vil være distributør af den her cannabis, så skal man søge en licens eller en tilladelse, så kan man dyrke noget mere i nogle mængder. For eksempel hvis man er landmand, kan man dyrke marker af pot. Staten kunne oprette et sted, en facilitet, hvor de her landmænd kunne indlevere deres produkt. Altså nogle kontrollerede former, hvor det præcis, bliver produceret. Præcis. Peter, kunne det ikke være en idé? Ja. Jamen, altså, jeg vil bare gentage, jeg synes, det er ufatteligt risikabelt at lade unge mennesker få adgang til hash. De har jo adgang til det til hash. Det er jo altså lige så nemt at købe hash, som det er at gå ned og købe cigaretter. Nogle steder, hvis man søger, så kan man selvfølgelig få hash eller købe hash. Men at gøre det nemmere, vil jeg meget nødig have for mine børn, at det bliver nemmere. Jeg synes, der er nok risici for børn, nok ting, man kan komme ud for, hvis man så også skal ryge hash. Det er dæmpende for indlæringsevnen. Det gør sværere at lære ting. Risikoen for lungekræft er væsentligt højere. Det er sjovt, at det er flere end det, der står der. Altså, og det bliver også en pointe, Cutter. Altså, der er mellem 120 og 150 unge, der hvert år får det, der hedder en hash-psykose. Og 120. Og der er måske 200.000, der ryger. Det ved jeg ikke noget om. Det kan godt være, at du ved det. Ja, men det ved jeg. Hvor ved du det fra? Mark? Hvor ved du det fra? Nå, men 2 sekunder, fordi inden at tiden går, så vil jeg gerne sige, at han synes, det er utroligt risikabelt at legalisere det her produkt og lade folk få nemmere til at få det. Jeg synes, det er utroligt risikabelt at have det kriminaliseret og sende folk ud et sted, hvor de skal købe det og eventuelt ende i miljøer som bandemiljøer, gangstermiljøer, som importerer hash og støtter afrikansk og afghansk og marokkansk terror. Men det har jeg også godt hørt et argument før, at banderne så skulle ophøre med at eksistere, nej, fordi hash bliver legalt. Det tror jeg ikke, prøv lige det gør. Banderne, indvandrerbander, de er aktive i det her område, på det her område af én eneste grund. Det er ikke fordi, de synes hash er godt eller skidt. Det er fordi, de gerne vil tjene penge. Og hvad gør en bande, som måske måtte ophøre med at kunne sælge hash, fordi du gør det legalt? Jamen, de skal jo bare tjene penge på en anden måde. Og altså, hvad er det, skulle det være? Det er så amfetamin eller ecstasy eller kokain. Nu skal jeg fortælle dig, Peter. En dansk bande, ikke? Den vil gerne sælge hash, for eksempel. Den er nødt til at blive til en bande. Det er en gruppe drenge, som sælger hash til hinanden og til nogle venner. Og de ender med at blive en bande på en eller anden måde, fordi at de er nødt til at være kriminelle og passe på hinanden og passe på sig selv. Nu var meget afbrudt mig. Nej, for vi er faktisk ved at løbe tør for tid. Jeg vil lige spørge dig om noget, fordi politiet ville jo gerne have haft en kommentar fra, de vil ikke udtale sig, men de kommer formentlig til at lukke din butik. Hvad vil du så gøre? Jamen, jeg har så meget opbakning. Vi er flere tusind mennesker, der har åbnet. Det er ikke min butik. Vi er mange mennesker. Der er hollændere, der er spanier, der er englænder, der er franskmænd, der er tyskere, der er svenskere, norske medlemmer og danske medlemmer. Hvis vi bliver lukket, så... Til sidst her, Peter, fordi vi er faktisk ved at løbe tør for tid. Jeg beklager rigtig meget, men 67% af dem, der har sendt sms'er til os, siger faktisk, at hash burde legaliseres. Så burde Peter gå hjem. Han er folkevalgt, og han skal gå hjem og sige, nu er der fri hash i Danmark. Men gør det alligevel indtryk? Det gør det faktisk ikke. Altså, selvfølgelig... Er du ikke folkevalgt? Jo, men... Hvorfor er du så ikke? Nu er der til at svare. Jo, men jeg er valgt til at have nogle meninger. Jeg er valgt på vores vegne. Vi siger, at nu vil være fri hash. På mine vælgers vegne. Og jeg tror, hvis man spørger mine vælgere, og jeg tror også, dine vælgere er bander, der sælger positivt. Alle dine vælgere... Hvordan skal du lade manden tage? Det er helt sur. Skal du lade manden tage? Nej, jeg vil da ikke. Jeg har endelig lov til at være her. Det har han aldrig lov til. Eller han har altid lov til at være. Men det passer da ikke. Dine vælgere... Du bliver inviteret herind. Knap så store en vælger. Prøv at høre efter. De distribuerer her til Danmark. Du bliver nødt til at tisse lidt, når jeg beder dig om det. Tak skal du have. Så må du gerne træffe færdig. Jamen, bare lige for at sige, at jeg tror på, at vi skal have lov til at have vores meninger. Og min mening er altså, at jeg vil meget nødig have, at mine børn får lettere adgang til hash. Og det er det, der vil ske, hvis det er legalt. Det er muligt, du kan styre det, og der er nogen, der kan styre det. Men den generelle holdning i befolkningen er altså,
den generelle tilstand i befolkningen er altså, at man bare ikke lige kan styre det. Du kan ikke styre alt muligt andet misbrug. Hvordan vil du så styre hash? I kunne blive ved i timevis, det ved jeg. Men I bliver nødt til at tige stille nu. Kortere, jeg beklager rigtig meget, men vi har slet ikke mere tid. Lige herude, der er der et gæstrum, hvor I kan sidde og diskutere alt det, I har lyst til. Tusind tak, fordi I kom begge to. Tak fordi vi måtte. Fri hash. Fri hash. Ja, og nu skal vi ned i et helt...